Vi skal nemlig til Monte Carlos helt eget citatindeks. Og vi bliver i pavens verden. Har han været på citatindekset før? Jeg tror ikke, fordi jeg ville huske, hvis jeg havde siddet og klippet i en pave, vil sige. Det er jo min opgave at klippe citatpersonen ud, og jeg tror altså ikke, jeg har klippet i pave Benedikt den 16. Men det er ham, Emeritus Pope. Han har jo sagt, Esben, og det synes jeg er det citat, der må stå til trone. Han har konfereret med Gud. Ja. Han har snakket med Gud om det, og han har valgt at gå af. Og simpelthen. Det er jo betryggende at vide, at selv vores herre stedsfortræder på jord, han får en mus-samtale i ny og næ. Det er jo fair, fordi at når alle os andre, vi skal slæbes igennem den samtale, så skal han da også. Det skal han. Den slipper man ikke for, uanset hvem man er. Det gør man ikke. Og det blev så et farvel og tobak. Han har fået en fin en fratrædelse, tænker jeg. Tror du, han har fået et gyldent håndtryk? Se en støj. Ja. Hvis han bare får lov at beholde garderoben og smykkerne, så er det et gyldent håndtryk. Det tror jeg også, du kan regne. Og han får i hvert fald lov, han skifter skoene ud, men det kan være, resten får lov at blive siden. Det er dagens citat, jeg har konfereret med Gud. Det er fra Emeritus Pope Benedikt den 16. Vi skal det have placeret på citatindekset. Det gør som enhver anden dag ved at sende en sms til 1212. Start beskeden med B3, lavet mellemrum, men argumentation og tal mellem 0 og 100. 100 værende selvfølgelig det allermest sublime, 0 værende et ekstra irriterende citat. Og til det citat, der nogle gange får lov at stå til trone, så er der en Monte Carlo elsker Putin t-shirt. De er der. Godt. I skriver bare P3 mellemrum til 1212. Vi bliver så glade. Jeg har konfereret med Gud. Er det dagens citat? Det er dagens. Jeg troede, det var dig, der bare blev helt dybt over. Det ikke. Det gør jeg ny og næ, men det er sagen uvedkommende, Esben. Det ved jeg godt. Det er altså dagens citat fra Pave Benedikt den 16., som i dag har sidste arbejdsdag. Han er sidste dag på kontoret. Han trækker sig tilbage. Han har haft en mus-samtale. Det blev nej. Og 6 og ja, okay, skyd. Da det antal af ulve, som jeg braver ind i, for jeg gider ikke spille 2 sekunder af mit liv på at bremse for en ulv. Fart fuld af bremseløsende hilsner. Fra Ayub. Fra Ayub. 26, for det er så mange gange, jeg er blevet forvekslet med Sean Penn. Hilsen Søren Pind. PS. Simon Emil og jeg har nu haft byttet briller i 4 uger, og der er ingen, der har lagt mærke til det. Det er Sean Pind. Søren Pind. Den citat ender på 16. Hvorfor? Ja, fordi jeg er aftrædende pave Benedikt den 16. Og vær nu ikke rolig derude. Jeg skal ud og nyde livet i min pavemobil og køre Europa tyndt. Guddommelige hilsner for pave Benedikt den 16. Han er den nye Ayub. Han er Vatikanets Ayub. Men jeg tror ikke, den kører ret stærkt. Den kører altid meget langsomt. Jeg tror ikke godt, den kan. Den kan rykke til. Jeg ved det. Dagens citat er 23, for det er så mange år, jeg vil være pave, før jeg trækker mig tilbage til Dubai. Hilsen Anders Fogh. Anders Blåfeldt. Dagens citat er 12, da det er antallet af cylindre, der er i den nye pavemobil. Eremitus. KH Silvio Berlusconi, PS, jeg styrer Italien. Dagens tal er 20, for det er så mange flere ulve, vi er i Tyskland. Fuck ja, yeah. Lupus Instituttet, vi overtager snart hele magten i Berlin. Fra de polske ulve med skøn pels, PS, der polske rev i p-tærterne. Tallet lander på 43, da det er så mange mål, jeg vil score i en sæson, hvis bare jeg havde en lækker brun ledersut fra Leon i Mexico. Venlig hilsen, Zlatan Ibrahimovic, PS. Ja, min næse er stor, men jeg hedder det mindste ikke Josef. Okay. Jeg ved ikke, hvad han er ude på der. Det er på kanten. Dagens citat for 90. Da det er desværre den hastighed, jeg må nøjes med at køre til Italien med, eftersom jeg har pølsevognen med for at overbevise dem om, at jeg skal være den nye pave. Far stribet hilsen og jup. PS, jeg glæder mig til at se, hvilken lækker italiensk sportsvogn jeg får. 66,6. Faderhuset er rasende. De har også lige snakket med Gud, og han er ikke begejstret over, hvordan det står til. Ifølge ham burde faderhuset sidde tungt på Vatikanets trone med Christina Djarling i front. Hilsen Claus Hjort. Jorden? Jorden har ikke budt ind i lang tid. Jeg har lige konfereret med Gud igen. Dagens tal er 24. Det er antal karat fælgende får på pavemobilen, og det er antal gyldne holdtryk, jeg får. Guddommelige hilsener. Pave Benedikt den 16. Dagens tal må være 13, da det antal samtaler, jeg havde med Gud, før den SU-reform kom på plads. Besparende hilsener fra Østergaard. PS. Jeg har Gud på min side, bitches. Men, Peter, vi ender på 2. Det er lavt, jeg ved det. Sorry. Men det er 2, da det antallet af strenge, der er på min bast, behøver ikke flere, for jeg er awesome. Rocket hilsener fra Stig fra DRD. Ej, han skal jo til lige om lidt, Esben. Har du bedre? Ah, nej, det er fint. Jeg giver mig. Det er godt. Okay. Det er altså 2 på dagens citatindeks. Tak for input. Det var lavt. Og output. Det var lavt på en dag, hvor vi siger farvel til Guds sted for træet. Men man må sige, han trak sig før tid. Nu hvor paven, han er smuttet, hvor mange
stedfortræder har Gud så tilbage på jorden? Zlatan, David Beckham, Remy. Jeg tror også, Berlusconi vil mene, han er deroppe. Berlusconi, Jan Fog. Det er vel det. Der er flere. Det er vel de fem. En mand over i Rusland. Ej, selvfølgelig. Ej. Det må man ikke sige højt.